Nej, det der. Kom. Der er nogen, der har taget mine øjne i bilen i går. Så går jeg ud og henter et glas vand og hælder i hovedet på ham. Kom. Det eneste tidspunkt, så var hun mega sød, og så i morges, der var hun vildt sur på mig. Da hun skulle vække mig virkelig fucking sur. Da jeg åbner morges, så starter jeg med at gå ind på Melitsværelse. Og der har vi Mette liggende i sengen. Hey, Valid, han skulle være på spil i år. Der skal jo være nogen, der giver de pjerde orgasmer, og det bliver nok mig. Vi står nede på stranden, og så kommer der nogen ned og skal tage billeder af pigerne. Ja. Hun er fandme sød. En er i position her. Skal vi lave stodder? Der er stodder her, du. Der er totalt stodder herfra. Hun tager godt ud. Der er nogle store bryster. Goddag, Miska. Halløj. Halløj, smukke. Jeg kommer fra Se og Hør og en konkurrence, der hedder Sommerbabyen. Wow, bare drømmekvinden, der kom gående ned ad stranden der. Jeg var helt wow. I skal bare stå i bikini. Er noget, jeg har lyst til? Ja, hvorfor ikke? Perfekt. Og så længe du er her, så er det i orden med mig. Jeg er der, og jeg skal nok hjælpe jer. Og den første lækre pige, jeg har set dernede. Altså lige over JJ selvfølgelig, ikke? Og hendes flotte bryster. Har du stået model for? Ja. Så du ved godt lidt, hvad det Yes, jeg er også med hjemme, så... Okay, yes. godt nok. Så du har en idé om, hvordan det Ja, skal stå. præcis. Er du okay med, at jeg smører dig noget olie? Det er helt i orden. Hvordan kan det blive din tur lige om lidt? Hvis ikke hun rører ved mig, så skal jeg sgu da også være med, mand. Det kan røre hun med dig med. Du er bare en gris, du er, ja. Jamen, jeg er en gris, men jeg er total. Hold på noget, ja. Så. Nej. Nu lægger jeg mig op maven. Nu kan jeg ikke mere. Nu kan jeg ikke mere. Derfra, hvor jeg lå, der så det rimelig godt ud. Så jeg blev sgu lige nødt til at lægge mig op maven på en stund. Nej. Bare vodka. Jamen, hun flytter virkelig med mig, hun gør. Det kan jeg godt fortælle jer. Jeg kan jo ikke mere. Nu stopper det godt. Herfra, der ser det godt ud. Du skal bare sige, hvis jeg får meget en stodder, ikke også? Det er jeg sgu også selv. Her nu. Nu bliver det varmt herovre. Modspil. Rødke, hun var helt våd i trødsen, altså der var ikke et underliv tørt der. Jeg bliver lidt forvirret. Du hypnotiserer mig lidt med de bryster der. Jeg kigger bare herover, ikke også? De bryster, det er nok de største, jeg har set pt. hernede. Så kan JJ godt pakke sammen. Du får 8 minutter. Hvad der? Ja, fordi du har fucking... Det er voldsomt, det der. Alle snakker om fucking Falits behåring. Og han er selv bevidst om, at han snakker selv om den. Han siger rigtig mænd har behåring, bror her. Nej, rigtig aber har behåring. Ja, du kører det bare ud ligesom creme, du ved, ikke? Skål. Vil det fjerne hår? Er der nogen, der skal fjerne noget hår? Jeg har ikke set Valid i et par timer, nu synes jeg snart, han er vist ved at fjerne nogle hår på hans krop. Og han er udlænding. Der er ikke sparet på håret på ham i hvert fald. Prøv at se, jeg kan fandme ikke komme til dig selv. Nej, så når du tager med, så det er godt at lige have lidt negl. Det er godt at have lidt negl, så du kratter sådan her. Du skal kratte sådan her. Jeg skal have noget mere. Det har ikke været nok. Jeg har brugt de sidste par timer på at fjerne hår. Jeg har fået sådan noget hårfjerner. Og så har jeg spurgt det på... Jeg fik Elias til at fjerne det, jeg havde på ryggen og skulderen, for der kan jeg ikke selv løbe over. Og så tog jeg selv resten, men jeg blev nødt til at gå over 2 gange, for jeg har simpelthen så meget hår, så jeg ikke kunne fjerne det på første gang. Så det har fandme taget noget tid, mand. Hey, JJ. Det ser så meget mærkeligt ud. Jeg gør ikke det. Jeg vil fjerne hår. Jeg skulle drømme at fjerne hår. Hvor det stinker! Ja, det stinker. Du stinker virkelig, du gør. Ja, det ved jeg godt. Jeg smager mænd nærmest fra top til tå. Og hvor man sidder og siger, ja, det ser godt ud. Han ligner shit, altså. Det var bare godt i går, der var god stemning. Hej Julia, det er Jesper. Ja, lige meget. Ej, det er jo Julia. Vi ses ved nåtiden, så skal vi sige det, eller kom bare, når I vil. Ja. Ikke? Okay. Det er orden. Vi snakkes. Ja, hej. Kommer hun i dag? Ja, de kommer i dag. Kom lige med. Har du nogle veninder med? Ja, hun har venner med os. Hvem er dig, X? Hvordan? Skal du gennem knæppe baby i aften?
Det skinner tydeligt ud af deres øjne, at der er nogle masser af flirte mellem dem. Så jeg tror, at der er noget kærlighed på vej. Hun sagde i går, hun ville have nogle dealer, så nu må du kraftedeme give hende noget. Ja. Nu er du fandme stoppe. Nu vi skulle se. Hvis jeg har haft mulighed, så havde jeg også gjort det dengang. Men jeg ser bare mere som en veninde mere nu. Sådan har jeg det med de 3 andre. Hun er en super sød pige. Det var bare hurtigt, at det slog klik for mig, da jeg så hende. Hvor slemt det er på at kigge på dengang. Altså, det er mere sort end det brunt, mennesker. Har vi noget at være skuld med os? Ja, der er Ajax der. Har vi mop? Har vi en spand? Der er en kost, og så er der en klud rundt om. Jeg føler lidt, det er sådan en rød stue på tur, og så er pædagogen. Hvem har været skuld? Virkelig skal vi diskutere sådan nogle banale ting? Jeg spørger, hvem har brugt den før? Det er den, der vaskede gulv sidst. Fordi til at hjælpe mig. Nej, det gør det ikke. Ej, prøv her, det er sgu klart, der ikke er noget, der bliver tørt eller noget. Folk er stadig nogle fucking svin, der ikke kan rydde op efter sig selv. Jeg er bare træt af folk, der ikke kan tænke selv. Der ikke kan rykke 2 brikker oven i hovedet, altså. Ja. Man får ikke nogen positiv feedback på at gå og fucking rydde op efter andre menneskers pis og vaske deres fucking tøj. Jamen, Vodka, hun vælger at holde møde. Jeg er træt af at være pædagog her. Jeg er træt af at altid at skulle rydde op efter andre mennesker, altid skulle gøre rent, altid skulle vaske andres tøj. Det er logik for burhøns. Altså, min nevø på 10 kan det, så kan de også, de voksne mennesker. Jeg siger heller ikke, at jeg ikke vil hjælpe jer med at vaske jeres tøj og vise, hvad for nogle programmer, der skal stå på. Det er bare ikke mig, der skal stå på at vaske det. Stupid girl, stupid girls, stupid girls. Break it down. I love the way that you hold me. I love it when you call my name. Jeg ligger her med baby i vores sækkesofa. Hvor kommer vi fra? Du er stiv dog. Ja, det er rigtigt. Skulle ikke en orden. Og eks, han ligger lige foran os og kigger på os og bliver sådan lidt jaloux-agtig. Det skulle ikke blive mig i nat. Ja, så er vi sammen. Skal vi ikke det? Jo. Hvad? Er det ikke en deal? Så det kan jo bare snakke. Så bare bagtur. Oh, jeez. Du er mere slutty end ham. Det er sgu da ikke. Nu må hun holde op, altså. Nu er det ikke sjovt mere. Nu er det bare klamt. Jeg har ingen idé om, hvorfor at X lige pludselig skifter sin personlighed ud til at være totalt sur og ond over for mig. Altså, jeg har ikke gjort ham noget, så jeg kan ikke se, hvad der ligger til grund for det. Hun er jo ikke en pige, hun er en slut. Du skal have sød, babe. Nej, men du skal bare lade mig være, så er jeg sød. Hvorfor har hun gjort dig? Hvad? Hvad har hun gjort dig? Jeg kan bare ikke lide narfisse, det er også derfor, jeg ikke snakker med det. Narfisse? Hvorfor er jeg narfisse? Babe, hun flirter med alle, og jeg vil brække mig over det. Altså, det ene øjeblik, der flirter hun med mig, og så når man kigger væk og kigger tilbage, så ligger hun på fatboyen med knaldperlen. Du ligger sammen med mig nu, så bliver han jaloux. Ja. Så alt fokus, det er bare væk fra ham, så bliver han sur. Se, jeg skulle aldrig have givet dig et kys i går. Det kan jo ikke så meget. Nej, det er ikke til et kys, det er bare, hvor klam du er. Kan du så ikke bare gå, så slipper jeg for at se på dig? Jeg var først. Jeg var først. Du er over det hele, jo. Ej, nu gider vi ikke det der dårlige stemning. Nu gik vi lige og hygge os. Nu lå vi havde det her hyggeligt, ja. Ikke må snart til at komme ind i kampen, hvis han vil have babe. Så tænkte jeg, at nu er jeg lige flyttet, men så kan det være, at det går for ham. Hvis han ikke gør noget selv, så tager jeg hende. Lad mig ringe efter stripperne. Ej, velkommen. Ej, hvad lidt? Jeg synes virkelig, de er flotte piger. Jeg bliver nødt til at klippe en af dem, hvis det ikke bliver begge to. Hej. Hej. Babe. Gå indenfor. Hej. Det er jo 2 pæne piger, der kom ind til os i går, og jeg tror simpelthen bare, at de andre de var lidt bange for noget konkurrence. Smukkeste pigen, jeg vil være så ligeglad, altså. Jeg har det bare så godt, altså så længe jeg har JJ ved min side, så har det godt. Oh my god. Vi har fået gæster. Jamen, jeg synes, Julia er faktisk rigtig lækker. Det er lige, hvad jeg savner. En lille sød pige med en lille god røv. Der er lidt for mange bryster i det hus der lige for tiden, så... Jesper! Jesper!
Jeg er så ligeglad med, at der kommer piger lige nu. Jeg er virkelig så nede på jorden. Jeg hviler så meget i mig selv lige nu. Jesper! Jesper! Kom her! Kom her til os, piger! Ved du hvad, jeg var sammen med 16 fyre hele mit liv. Det er ikke særlig meget, når du er en pige som mig. Så jeg synes bare, det hele er meget svært. Jeg vil bare gerne hjem. Jeg savner min kæreste. Stop med at flirte med mig, så må flirte med alle andre. Slut. Så er den ikke længere. Jeg kan sagtens leve med bare at være venner, men så skal hun bare ikke flirte med mig. Kenneth, han skal gå all in på baby aften, synes jeg.